hvad der skete med Merete. Jeg tror ikke, hun har været ud. Min kone er skrevet. Min makker er død, og min bedste ven, han er blevet lam. Jeg har ikke så meget at smile af. Så hvad fanden gjorde det her for? Fordi det er det eneste, jeg kan. Justitsministeriet har givet sådan lidt penge til at åbne en ny afdeling. Afdeling Q. Vil du have, at jeg skal sidde og gennemlæse gamle henlagte sager for de sidste 20 år? Det kan jeg godt huske. Det er 5 år siden. Den kan vi lukke med sammen. Hun begik selvmord. Ja. Tak for dit input.